Per Klyver. Sofie Hjort. To udviklingshæmmede, der er en del af projekt KLAP. Et projekt under Landsforeningen Lev, der har til formål at få udviklingshæmmet ind på det ordinære arbejdsmarked. At være udviklingshæmmet betyder ikke, at man ikke udvikler sig, men at ens personlige udvikling går langsommere. I næsten alle tilfælde betyder det også, at man ikke når så langt i sin udvikling som andre. I Danmark er der ca. 36.000 udviklingshæmmede. Per arbejder til daglig i køkkenet på Hotel Scandic i Kolding, og Sofie arbejder som servicemedarbejder i McDonald's på Frederiksberg. For dem begge to har arbejdet givet dem et holdepunkt i tilværelsen. Det betyder rigtig meget for mig, at jeg har noget at stå op til om morgenen, og blive træt på en god måde, og føle, at jeg går en god indsats uden andet. Så jeg er glad for, at de værdsætter mig, når jeg er her. Det er jeg rigtig glad for. Også hvis jeg er fri, eller er syg, eller har været syg, eller noget, så har jeg fået at vide, at jeg har været savnet, når jeg ikke har været her. Jeg føler i hvert fald, at jeg gør en god indsats i hvert fald for at se, og for mit liv til at køre som det skal. Det synes jeg er godt. Det er glad ved. Jeg har lidt mere, hvad skal man sige, indhold i livet. Jeg føler mig ligesom lidt mere værdsat, at jeg ikke bare er kommet til verden for at bare være på kommunen. For de to virksomheder har det været vigtigt at finde nogle jobfunktioner, som Per og Sofie kan varetage. Han kender hverdagen og meget, altså kommer til tiden og går i gang med sine ting med det samme. Og ja, altså, alle de ting, som han plejer at gøre, dem har han det rigtig godt med. Nye ting kan godt være lidt udfordrende for ham, så dem tager vi meget i små bidder, hvis det er. Men der er mange forskellige perspektiver, som er gode til med os i det her netop. En af de ting, som Sofie kan være med til at bidrage med, det er, at der er en dedikeret person til hele tiden at være ude blandt gæsterne. Og den mulighed har jeg ikke på samme måde med de andre medarbejdere. Hvorimod Sofie, hun har mulighed for at kunne koncentrere sig om det her. Og det giver en bedre gæsteoplevelse for vores gæster, og det er meget vigtigt. Jeg prøver i hvert fald at gøre alt, hvad jeg kan for at give en skalle mere. Jeg synes ikke, at man bare skal nasse lidt af bare når man er handicappet. Ej, jeg kan ikke gøre det, jeg kan ikke gøre det, jeg kan ikke gøre det. Prøv tingene, og så se, om man kan gøre det. Hvis man ikke kan det, så kan man sige, at jeg kan ikke. For mit eget for vedkommende, så har jeg blevet meget mere selvstændig og mere moden. Og jeg tror, at jeg skal gøre nogle af ting om os, hvis der skulle være et eller andet. For eksempel, hvis vi har travlt herude i dag, hvor jeg ikke rigtig kan følge med, så får jeg en af de andre kolleger til at komme ud og hjælpe mig. Men jeg er ikke så god til at sige til, hvis det begynder at brænde på. Men de har lært at opfange signalerne, når de er forskellige, hvis de begynder at brænde på. Jeg synes helt klart, det er vigtigt, at man gør op med sig selv som virksomhed. Jamen, hvad er det for nogle områder, man kan definere for nogle specielle grupper? Det gælder egentlig for alle typer af medarbejdere i samfundet. Men helt klart det her med at få defineret, hvor er det her kan gavne vores forretning. Man skal ikke kun tænke over at gøre noget godt, bare for at gøre det godt. Det skal også give forretningsmæssig mening. Og det vi har oplevet, det er, at de her unge, jamen de bidrager med noget særligt i forhold til vores kultur, men også i forhold til, hvad det hedder, den rummelighed, der er på arbejdspladsen. Og det er noget, der booster medarbejdertilfredsheden.